Hej YouTube. I dag der skal vi spille noget Clay Soldiers SP, hvor der jeg vil vise, hvordan det er, at man laver, man laver dem store og små. Se, du tager en Clay Soldier, sådan der, sætter man den, så tager du en pind, og så højreklikker du, mens du trykker F. Nej, lad være med højreklik, det er dumt. Bare tryk F på dem, mens du holder en pind i hånden. Og se, så er en lille. Hvis du godt vil lave, hvis du har været ham stor, så skal du trykke G. Er det G? Nej, det er medier. Kom nu. Så vokser han lige pludselig så mega stor. Han er ikke bare stor. Og nu. Ja, det er min konge, jeg har lavet. Han er ikke fin. Det gør du ved, at du kaster en helt almindelig diamant til ham. Jeg sidder og laver YouTube. Det gør jeg altså. Se, nu sætter vi nogle mænd der. Det ved jeg ikke. Nu sætter jeg nogle mænd igen. Og så, du kan også få ham. Daniel, jeg er bare logget ind. Jamen, så kaster du ham. Så kaster du for eksempel et træ. Så holder ham der den i hånden. Så giver vi dem noget mere træ. Gå bare ind der. Fup. Så tager de alle sammen nogle pinde. Så er det bare at vente på, at de bygger byen her igen. Der kommer liv i byen og det. Så skal vi lige se en kæmpe en med noget. Den der. Wow. Så. Han har godt nok noget stort, var. Nu retter jeg lige lidt på kameraet der. Og så kan I se det. Ikke her. Så skal vi bare vente til, at han bygger sig et hus. Og det ved I klart, når det er, han gør. Nu rykker jeg lige på at se, der bygger han et hus. Ja, han gjorde. I kan vel tydeligvis se, når det er. Der kommer et mere der. Kommer vi lige skal flytte os lidt. Der er mange, var. I skal ikke tage dem der skændes. Det gør de tit. Nu slår jeg. Nej, der kommer her. Whoop! Nej, dø nu. Dø. Okay. Jeg vil lige vise jer. Det skal vi lige have til dag. Whoop. Det var ikke dag, det der. Det var dag. Whoop. Okay, så vil jeg vise jer, hvordan. Nu skal vi lige lave en krig. Jeg rykker i der. Whoop. Så kan jeg se lidt bedre. Okay. Jeg går op. Derop, trykker der. Så tager vi. Hvad for et hold skal jeg vælge? Okay, jeg har Q. Så har vi Q. Anton, jeg leger ikke. Der er faktisk min egen. Graver ned der. Whoop. Graver. Hvor langt ned er de? De er dernede. Så der og der. Så går de i krig nu. Fur. Så slås de. Og så er det bare at vente på. Der er for nogen. Det gjorde grønt. De vandt. Så tror jeg, vi den der. Whoop. Så er de bare ligesom døde. Nå, skal vi se om munke de kan blive store. Skal vi lave en giant munk? LOL. Det er med en stor munk, det der. Prøv lige at kigge, hvor stor den munk han er. Hold der, K, han er stor. Hvor lille kan det så blive? Back to game. Hvad mener du altså? What? Hvor blev min munk af? Når han går derover, så skal han være stor igen.
Ja. Nej, han blev væk ind i... Nej, Monk! Det er det, I skal passe på med. Men det er det, jeg vil... Det var det, jeg vil sige. Farvel.